work it, make it, do it. Makes us harder, better, faster, stronger. Hej Lea. Hej diætist-idrætstræner. Hej. Hvorfor er du her i dag, Lea? Jeg er ikke særlig tilfreds med min krop. Nå. Ja, jeg har altid ønsket mig den her idealkrop. Ja, og den går simpelthen ud på, at jeg gerne både vil være sund, men jeg vil også gerne have en tonet krop, og jeg vil gerne kunne klare alle de aktive udfordringer, der bliver sat for mig. Nå Lea, nu skal Nej. Jeg hedder Poul. Poul? Ja. Nå, okay. Ja. Undskyld. Det er okay. Poul, nu skal jeg fortælle dig, hvordan du opnår idealkroppen. Denne idealkrop, nu skal du høre, Poul, denne idealkrop, som du stræber efter at opnå, er også en idealkrop set fra et biologisk synspunkt. Da den er super veltrænet, og samtidig slider den overhovedet ikke på scenerne. Den har simpelthen den optimale muskelmasse. Ej, så godt jeg valgte det. Ja. Hvordan kan man så måle det her ideal, som jeg prøver at opnå? Det kan du ved at måle din muskelmasse og din fedtprocent. Og så kan du så se, om du har den optimale muskelmasse, så du kan opnå denne veltrænede og super flotte idealkrop. Ej, så må jeg jo hellere, så jeg kommer i gang. Ja! Sådan Lea! Poul! Godt, Poul! Poul, kom så! Du kan godt, Poul. Godt, Poul. Ja! Poul, kom så! Kom! That don't kill me.